Jeg fik godt nok en formaning fra Rikke om, at det ikke mindst skulle handle om børneforkyndelse, men det har jeg besluttet mig til at se bort fra af 2 grunde. Den ene er, at den er meget personlig, den er lidt, i Nazareth Kirke, der har vi 2 gudstjenester, en børne-familiegudstjeneste og en voksengudstjeneste, og vi har en god børnemedarbejder, der leder børnegudstjenesten, og der har præsterne i reglen bare været en slags statister. Den anden er, at min følelse er, at nogle gange så bliver julen den fase i året, hvor vi voksne siger, det gør vi for børnenes skyld, og måske leger vi en lille smule børn i julen. Og jeg er blevet noget optaget af, hvad er voksenforkyndelse af juleevangeliet, så det når vores voksne, realistiske liv. Derfor har jeg besluttet mig til, at nu kommer der 3 eller 4, alt efter hvor hurtigt jeg taler, 3 eller 4 afsæt til forskellige forkyndelser af julens evangelium for voksne. Det første afsæt, jeg godt vil nævne, det er at hæfte sig ved, at i allerførste sætning i juleevangeliet, der nævnes kejser Augustus. Pia var lige i nærheden af det. Det hænger sammen med, dels at vi er i den her Foucault-inspirerede tid, hvor enhver diskussion ender i at blive en diskussion om magt. Det andet er, at især i år, synes jeg, der har medieverdenen og andre ting været propfuld af ordet historisk. Det her er historisk, eller det er ikonisk. Nu har København fået en SF-borgmester, så siger Sisse Marie Velling, at det er historisk. Det kan hun have ret i, men vi ved det først om 10 år. Når Troels Lund Poulsen og Mona Juul siger, at de har fået historisk mange borgmesterposter, så lugter det altså efterhånden af misbrug af udtrykket. Så jeg vil godt sige noget om det der med historie og det med magt i lyset af Augustus. Når der bliver sagt Augustus og Quirinius og navne og geografiske betegnelser, så er det fordi Lukas er ude på at sige, at det her foregår i virkelige menneskers virkelige verden. Det er ikke noget, der foregår østen for solen og vesten for månen. De er som en historiker, han er som en historiker, der placerer det, der sker her på tid, sted og person. Og så ved jeg godt, at hvis man har læst lidt teologi, så ved man, at der er en flagrende diskussion om hvorvidt Lukas har misforstået det ene og det andet, og hvordan han passer sammen med andre kilder. Og da man ikke skal undervurdere sin tilhørers viden eller intelligens, så er det klogt nok at nævne det i en sidebemærkning. Men det er ikke det, der er hovedsagen. Hovedsagen er, at det skal placeres i den virkelige verden, for det var i den virkelige verden, det her foregik. Det er den ene pointe. Den anden pointe er, at den der kejser Augustus, der var magtcentrum i datidens samfund, han blev en statist i den her historie. Og han vidste formodentlig ikke engang, hvad der foregik. Han har troet, at det, der foregik på hans kontor, har været det virkelig historiske. Og han har sagt, at rigtig mange mennesker husker ham jo kun i dag, for at han var biperson i en historie, der handler om et lille barn. Og han var altså en uvidende biperson. Han kan minde en lille smule om Ludvig den 16., den franske konge, som, 14. juli 1789, var det ikke 1789, altså under storm med Bastillen, skriver i sin dagbog 1 ord. Rien. Intet. Måske hentyder til, at det var en kedelig dag på kontoret. Nogle historikere mener, det hentyder til, at han havde været på jagt og ikke havde skudt noget. Pointen er, at han vidste faktisk ikke, hvad der var historisk. Han var blevet ikke bare en biperson, men en uvidende biperson. Tom Holland gør i sin bog om herredømmet opmærksom på, at når Augustus nævnes i begyndelsen af juleevangeliet, så er det formodentlig, fordi her foregår et kongeskifte. Fra magtkongen Augustus, der for øvrigt i historien op til han blev kejser, var temmelig voldelig, til den svage, skrøbelige korskongen. Ham, hvis kongedømme bestod i, at han var
solidarisk med de andre svage, skrøbelige, sårbare mennesker. Lidelseskongen træder til. Magtkongen, han træder ikke af, men han får faktisk en birolle i den store historie. Det var mit første afsæt til en juleforkyndelse. Den historiske virkelighed og magtskiftet. Mit andet afsæt lyder så måske ret barnligt. Jeg havde den erfaring, som en del af jer nok prøver, at blive ringet op juleaftens morgen og få at vide, at kollegaen har fået influenza. Så nu skulle jeg have den der juleaftensgudstjeneste, og jeg var overhovedet ikke spor forberedt. Men jeg havde lige haft en oplevelse med et af mine børnebørn. Vi havde nemlig givet hende et krybespil i kalendergave. Det var lavet af den der legetøjsserie, der hedder Playmobil. Og der var, en krybbe og Jesus og hyrde og alt muligt omkring der. Der var lige det problem, at krybben var lidt for lille i forhold til Jesusbarnet. Så han kommer til sådan halvt at sidde op. Og Theodora, der var 2 eller 3 år dengang, hun kigger på den, og så siger hun, baby på potte. Så tænkte jeg, der starter jeg. Fordi det er jo historien om, at han klædte sig ikke ud som menneske. Han lod ikke, som om han blev menneske. Han blev virkelig menneske. Han havde de tarmfunktioner, som et hvert barn har. Hans mor havde de smerter ved fødslen, som enhver mor har. Han blev født gennem blod og fostervand. Han blev født ind i usikkerhed, som forældre kan have. Og han blev født ind som en social udsat i en familie, der meget hurtigt var på flugt. Altså bagved der spørger, jeg tror ikke, jeg kunne finde på at nævne det en juleaftensgudstjeneste, men bagved der spørger Hebræerbrevets formulering, ikke sandt? Det var ikke engle, han ville tage sig af, det var Abrahams børn, han skulle tage sig af. Derfor måtte han i et og alt blive som sine brødre. Et og alt, det er også rent fysisk, det er også rent udsathedsmæssigt. Der er en lille bemærkning om det i juleevangeliet, som jeg tror, vi nogle gange springer over. Det var, at Maria, hun svøbte selv sit barn. Når man kan lidt kulturhistorie, så ved man, hvilken kæmpe rolle jordmødrene spillede i det gamle Israel. Tænk på den rolle, jordmødrene spillede i forbindelse med Moses fødsel. Hun havde ikke en jordmor, hun måtte gøre det selv. Så ensomt var det her. Det var mit andet afsæt. Mit tredje afsæt, det stammer fra en juleafslutning i det kristendomskursus, vi havde i Nazareth Kirke, hvor vi igennem alle de år, jeg var der, havde sådan en god blanding af gamle kirkegængere og folk, der stort set aldrig nogensinde havde lukket hverken en bibel eller salmebog op, til at snakke sammen om evangeliet. Ved juleafslutningen et år opstår der en diskussion om, hvad et godt juletræ er. Ædelgran, rødgran, hvad det nu er, hvor harmonisk skal det være, hvor højt skal det være, og sådan nogle ting. Og det er sådan vældig hyggeligt hen over gløggen. Så er der en, og det er faktisk en af de der kirkelige debutanter, der pludselig siger, er det ikke imod julens idé at være så optaget af det fuldkomne juletræ? Burde man i virkeligheden ikke være optaget af det ufuldkomne juletræ, hvor var det ikke helt kristendommens idé, at han kommer til det, der ikke fungerer? Nu tror jeg muligvis, der kan være en fristelse til, eller en fejlkilde i at tale til en hel menighed, som om alle er i krise. Jeg ved godt, det er sådan et nemt sted for os at opholde os, men jeg er ikke sikker på, at det altid er super sundt. Men der vil være nogen, der har samarbejdskonflikt på arbejdspladsen, eller som har konflikt i familien, eller som er borte fra dem, de gerne vil holde jul sammen med, fordi de er blevet så meget uvenner. Det var der ikke mindst i Nazareth Kirke, hvor vi hvert år havde en juleaftensfest. Der vil være nogen, der lige har fået en kræftdiagnose, eller et eller andet. Og der er der brug for, at der tales til, eller der er der i hvert fald mulighed for at tale i et rum, hvor man siger, det her, nu taler jeg ikke til alle, men nu taler jeg til den virkelighed. At han kom til verden især for de skæve juletræer.
Og så i baggrunden kan man have den salme, man ikke kan synge juleaften, men må gemme til anden juledag. Brorsons i denne søde juletid. For knuste hjerter fatter bedst, hvad denne store frydefest for glæde har at bringe. Jeg skal lige sige, at jeg prædikede faktisk på den måde et år. Og Herren ville, at vores kirketjener skulle dumme sig det år og fik sat et dårligt fod på juletræet, så det væltede kort inden gudstjenesten. Og da han blev faktisk frygtelig ked af det, og da han så satte det op, så var han nødt til at læne det op af væggen, for det kunne blive stående, hvad en del kirkegængere lagde mærke til. Jeg turde ikke nævne det højt, for han var faktisk ret ked af det, men det var lige ved at være sådan en fysisk illustration af det, jeg prædikede over. Nå, jeg har vist nogle minutter endnu, ikke sådan, Rikke? Jeg vil godt lige komme med mit fjerde afsæt, som der måske er en lille smule anden juledag i. Rigtig mange af os kommer til at tale ved andagter og andre ting ved julearrangementer mange uger før jul. Det er fordi folk kan ikke finde ud af at sige advent mere. Og hos os der er det sådan noget som, vi synger julen ind og sådan nogle ting, der så lå 27. november, jeg ved ikke hvad. Jeg blev nogle gange bedt om at holde andagt der, og jeg kunne ikke rigtig lide at tage hovedsagen op. Så gik jeg faktisk over til at sige noget om nogle af julens bipersoner. Og inspireret af Timothy Keller, som jeg godt ved, man skal være sådan lidt småevangelikal for at læse. Han har skrevet en fremragende bog, der hedder Hidden Christmas. Og jeg er sådan lidt småevangelikal. Der gør han et nummer ud af, at julen var ikke en god historie for Josef. Der er krise stort set fra start til slut for Josef. Han skal tage den krise, at hans kæreste blev gravid, og han ved, at han ikke er involveret i det. Han skal tage krisen over for samfundet, som måske ikke er den samme krise, det vil være i dag. Han er nødt til at transportere hende fra Nazareth til Bethlehem. Han vælger at gå ind og give barnet navn, hvad der er at sige, jeg vedkender mig det barn, selvom det biologisk ikke er mit. Han må ganske kort efter fødslen flygte til Egypten, fordi barnet bliver dræbt efter livet. Det er en møghistorie for den mand. Den møghistorie bliver den store glædeshistorie for os. Og var han ikke gået ind i møghistorien, så havde vi ikke fået glædeshistorien. Der er nogle gange i denne her mærkelige verden, hvor godheden og kærligheden og sandheden fremprovokerer ondskab. Og der er godhed og kærlighed og sandhed i den her verden, der er så godt og sandt og kærligt, at det er værd at betale den allerhøjeste pris for det. Det illustrerer Josefs historie. Jeg har stjålet den fra Tim Keller. Jeg kunne også have stjålet den anden sted fra, nemlig fra Shubiduras album 17, hvor de jo har en sang om Josef, hvor han står, Michael Bundesen undrer sig over, hvad har Josef egentlig tænkt, og hvordan har han egentlig oplevet det. Det er en fantastisk illustration. Ved den der, vi synger julen ind, der prøvede jeg at overtale vores organist til at spille den, men det ville hun altså ikke. Men den kan ikke en gudstjeneste, men i en anden forkyndelsessituation faktisk bruges til at illustrere det her med, hvor meget smerte den mand skulle igennem, for at vi kunne få den store juleglæde. Det var vist mit kvarter.